Jeg var dernede kl. 1, så jeg fik det der mountainbike, der var ingen. Jeg var nede og banke på for at høre noget. De mente, det var ikke rigtig stabilt, det der. Bjørn og han der er god til det. De vælger skoven. På hjemmesiden. Ja, skoven. Der står, at de kører på lidt. Nå, men så skal de jo køre på lidt. Det undrer mig lidt, der ikke var nogen. Det er jo mig sådan, fordi på vej ind på vinden, der kommer nemlig forbi 4, der kørte ud af stien. Jeg var lige før kørt med dem, når der ikke var nogen nede. Det var det jo også. Det er godt, vi var nemlig 4. Ja, 4. Ja, vi kørte derude, og så kørte vi jo bag. Det var undvikligt for os cykel også. Nej, så var det ikke ham, så var det de andre. Og det så jeg dem, det var nede. Jeg var lige 100 meter bag, jeg så lige drejet ind der. Jeg var lige drejet ind. Ja, så vi kørte nemlig 2 forskellige ruter lidt. Vi vil have Vi kunne skov, ikke vi vælge, vil hvor vi have skulle skov, hen. vi vil have skov. Dog. Vi vil have Men det var nemlig glat. Nå, Benny er jo med i går, kan jeg høre. Helt ude på den anden side af ved Øjense, der kørte de ind på den der sti, der går hele vejen derude fra så til Skive. Der var asfalteret, og jeg var spejglat. Det måtte vi ud på asfalten for at køre fra det. Der vil vi ikke have. Og det var det mindste ting. Alle de steder, hvor solen den Vi ikke vil ikke have der var bare natur lige. til Ålandet. Og det kan være, at jeg kørte en omgang deroppe, der er kl. 1, der var det sådan noget. På asfalten. Nej, op i skoven. Nej, i skoven, det tror jeg heller ikke. Nej, på brug. Så bare op i skoven. Ja, op i skoven. Ja, op i skoven. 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 Så kørte vi i hvert fald ud med... I ved godt, der er lyd på den her, ikke også? Nå, okay. Nu kørte vi i hvert fald ud af den. Filmer den nu? Ja. Op i skoven. L er dokumenteret. Ja, vi har de med mig, vi kørte en tur, der var nødt til at lægge musik henover, fordi det var vi nødt til at lægge musik henover. Der blev sagt nu. Nej, det kan vi ikke sætte op, det der. Vi vil have skov. Det kan godt være brugt, at de går ind og ser sådan Ved du, hvad så hun gjorde? Ja, Ja, det var faktisk noget. Ja, det var faktisk noget. Ja, det var det, som tog i skoven. Hvad? Nej. Nej. Ja. Hvad? Nej. Nej, det gør jeg. Nej. Jeg sagde det lige nøjagtigt. Jeg vidste ikke, hvor vi skulle hen. Nej, jeg sagde en torsdag, der skulle vi op i skoven. Kan man så ikke bare Ja, en dag. Nej, der sagde du, dig og Jimmy, I tog os med, mig og Kasper op i skoven. ja. Det sagde I. Nej. Kan du huske det? Det sagde I. I er jo gamle, I kan ikke huske noget. Nej, det er rigtigt. Ja. Og I sagde også, at I vil give mig en, hvor der er 1000. Hvad for noget? I vil give mig en, hvor der er 1000 kroner. Det er det, vi... Hvad fanden er en botter for noget? Hvad? Det er hack. Det fatter jeg ikke en brik af det der. Find ud af lige om lidt, så får du nok en. Hvad er det for noget? Jeg ved det ikke. Det er noget hack. Er det samme som en olfert? Nej, det er bare, hvor det skyder alle. Det må de godt give mig noget. Vi vil i skoven, vi vil i skoven. Det er nok pisse glat på asfalten i dag. Jeg tænkte ellers, at du ikke mødte op, fordi du havde ondt i skulder efter de styrte. Nej, det er faktisk overhovedet ikke. Grunden til, at jeg sagde det der med, at jeg skulle hjem og øve mig, det var fordi, jeg ikke var træt. Jeg gad ikke, men ja. Ja, det må sgu den her vej. Hvad? Hvis du ikke har cyklen med, så tager du cola med til mig og Kasper. Hvorfor gør jeg det? Det er også Kasper. Hvis han ikke har cyklen med på top, så giver han cola til mig og mig. Jamen, det har jeg regnet med, at jeg har. Det skulle jeg gerne have. Du skal jo cykle 30 km, det ved du godt, ikke også? Yep. Ja, Kasper. Jeg skal alligevel. Du cykler altid over 30. Du cykler jo 40. Det er lige ud. Jamen, den kommer herom. Man kan ryge på røven i dag. Det filmer jeg lige det der. Prøv lige at gøre igen. Du kan godt gøre på is, kan du ikke? Hvor blæret, mand. Ja.
Ja, det jeg tror det er tungt kører derude. Det var lidt tungt derude, var Kasper? Ja, det ser bare pisse spejlegladt ud. Du tager mig med dig. Jeg har skrevet på begge hjul. Ja. Ej, det bliver censureret, det der. Cartman.